Vi står midt i en brydningstid. Ikke kun i Danmark, men verden over. En tid skabt af digitalisering, som er ved at forandre vores virksomheder. Tiden hedder Industri 4.0. Og det handler om mennesker, produkter og fabrikker, som forbindes in the cloud. Industri 4.0 er forsyningskæder forbundet på tværs af produktionshaller, på tværs af grænser og på tværs af industrier. Fabrikkerne omstilles ikke kun med nye maskiner, men med apps og algoritmer. Medarbejdere får nye værktøjer. Augmented reality speeder samleprocesser, samarbejde og læring op. Og robotter kommer ud af buret. 3D-print gør det muligt at lave nye produkter, vi aldrig troede mulige. Nye produkter skaber, samler og deler data. Data bliver til råmateriale. Råmateriale i store mængder. Og helt nye forretningsmodeller opstår. Kunder og produkter melder tilbage og bliver også til en del af din produktion. Med Danmarks særlige ledelseskultur, innovationstradition og samarbejdsrelation mellem universiteter, GTS-institutter og virksomheder står Danmark stærkt i den brydningstid. I Made arbejder vi på at dyrke og forstå, dele og udnytte potentialet i Industri 4.0. Målet er World Class Manufacturing. Made viser, hvad det betyder på dansk. Hvordan Danmarks mindre virksomheder også kan være med. Og hvordan dansk industri kan takle digitaliseringens nye dilemmaer. Industri 4.0 kræver, at vi vil og tør investere. For at fastholde en plads i den globale forsyningskæde. For at gøre vores virksomheders nærøkonomi og vores nationaløkonomi stærkere. For at sikre Danmarks fremtid som produktionsland. Velkommen til Industri 4.0.